Det er en instruktionsvideo fra handsonknits, og jeg viser dig her, hvordan jeg tager en maske vrang løst af med garnet bag arbejdet. Jeg har et stykke glasstrik, jeg viser det i. Vrang løst af, det vil sige, at jeg tager masken af, som skulle den strikkes vrang. Og med garnet bag arbejdet betyder, at jeg holder garnet bag arbejdet, mens jeg gør det. Nu strikker jeg en almindelig retmaske. Så viser jeg igen. Jeg tager masken af, som skulle den strikkes frem, men holder garnet bag arbejdet. Og så kan jeg strikke videre.